Fed mand. Foran mig. Han er der endnu. Han er der endnu. Fik ham. Hvor sidder jeg? En nede. Husk at kigge, når du skyder. Han er nede. Ja, timing, mand. Godt skot! Kan høre dem. Granat! Jeg ved ikke, om der kommer nogen her. Er han lige bagved? Det er her om venstre her nu. Nå, ja, okay. Okay. Au. Ja. Og så har den også en tegner foran. Så kommer den ud i 3 i stedet. Den er jo lige nu. Ja, den rammer lige. Så den skyder foran. Hvor er Jan henne? Hvor er Jan? Den var lidt svær. Ja. Den er altså, man kan jo godt på det. Så det er herinde, er det ikke det? De kommer hernede, ude på højre. Der kommer der nogle af dem. Der. En nede. Jeg er sgu nødt til at give lidt igen. Jamen, skal vi ikke gå ind i huset? Jo, ja, gør det. Kan vi det? Er der nogen, der ved, hvor fladet er? Er det ikke den, der står bag jer? Er det ikke det der? Hvad? Er det ikke det der? Det er den der. Skal vi tage den et sted hen? Nej, vi skal bare have den opad. De er lige om på den side. Er de derom? De er lige om. Der går en min kontrol. Han er nede. Godt trykket. Ja, jeg gjorde fandme så.
Godt. Okay, jeg ramte en flue. Jeg så det, var ikke. Jeg skød vingerne af den. Var det dig? Ja. Så det var ikke engang mig? Nej. Fuck, jeg er en taber. Jeg skød højre vinger af den. Ja, okay, fair nok. Sorry! Helt op. Ham har jeg Ja. igen. Jeg går ind foran. Så der, han er lige foran derovre. Og der. Der, kan du se lige der? Nej, det er en på siden. Nå ja. Var det nye bare? Nej, det var en vinkelshit, Nej, det er en præsending, der blaffer deroppe. Ja, det er på shit. Lige til venstre der. Ja, jeg ved det godt. Og inde i den lille gang i midterbygningen, der sidder der også en. Kasper, han er lige død der. Så ind i den lille gang, der sidder der en anden. Fed! Fuck, blå her. Det var også, den er lukket der, den er lukket der. Godt skudt! Det var i hoften igen, mand. Fordi de skød mig ude fra Shanghai af. Det var ham, der jeg skød efter. Nu kommer vi hen her. Den ligger lige op. Den ligger lige på jorden. De siger, der sidder en ude på venstre. 7 minutter! Kom så, bund! Pas på! Jeg kan ikke se det. Jeg tror, det er. Pas på herinde. Det der er en flag, det er jo. Pas på her. Jeg skyder af snipe. Nej, så er fucking skud. Den sidder lige derinde. Pas på vinduerne dernede også. Jeg har fået en der. Jeg ved ikke, om der sidder nogen inde ved flaget. Okay, vi skal have en, der holder den vinkel der, vi skal have. Ja. Ja, prøv det. Vi skal bare passe på derude fra. Min granat, den ligger lige der. Ja. Skal jeg tage en til dig? Jeg må gerne. Skal vi have røg herind eller hvad? Hvor må vi smide det henne? Det har jeg lige hernede. Jeg smider det jord ned foran. Ja, og ude på venstre. Der er vindueshul lige dernede i hjørnet. Ja, pas på ud af der. Husk at trække vejr. Vi har en, der sidder skråt over for dig, der holder baggangen her. Ja, de er inde. De er inde. Død mand. Første sal, undskyld, stue. I gangen. Sorry. Ej, gik den ikke af? Så satan.
Hvorfor gik den ikke af? Nej, mand. Er du bånd eller uden? Jeg er uden godt. Shit. Godt skåret! Død mand! I'm done. Jeg er ramt!